fuldstændig skrubtosset at høre på det der. Ja, Ida, slut nu. Du, stop dog. Du har siddet og klinget i det i så mange timer. Jeg kan ikke lave regnskab. Nej, du skal bare ikke spille mere nu. Jeg kan slet ikke lave mine regnskaber, når du sidder og gør det der. Hele tandsættet er fuldstændig ramlet sammen. Ja, hej Lone, det er baron Christian Svane. Jeg tænkte på, om jeg kunne få et tjek ned hos dig. Jeg har en pige, som lige skal have kigget gebisset igennem. Så, nu skal I se, hvordan det bliver gjort ordentligt. Ja, det glæder mig rigtig meget til at se det. Det bliver altså, nu skal vi se, hvordan... Nå, kom så her. Det var fint, du gjorde det. Hvordan gik det så, må jeg se? Nej, det er helt forkert. Hvorfor har I sat det dernede? Nej, det er hele overmunden, der skal laves. Så er de lavet undermunden. Undermunden, det er din kæve, der skal sættes på plads. Nej. Nej, jeg vidste ikke, hvad der skete, fordi jeg blev bare med død. Jeg vidste ikke, hvad jeg jeg ikke forstå, hvad du siger. Jeg vidste ikke, hvad der skete, fordi jeg blev bare med død. Jeg vidste ikke, det var forkert. Vil du godt lide være med at filme? Jeg gider ikke mere nu. Jeg gider ikke. Det er helt forkert lavet, det der. Det gør fucking Nat. Hvor er det tavligt. Det er simpelthen... Jeg ved ikke, hvor hjørnerne er. Ah! Fuck dig! Hvad er det inde i min kæft? Ah! Gå væk! Vi har da alle sammen skulle igennem nogle ting her i livet. Altså, jeg har da også skulle kæmpe med mit og haft lidt at slås med. Måske ikke så meget, men jeg har heller ikke set så tåbelig ud. Altså, nej, der har jeg måske været heldigere. Nu skal I bare se. Det er rigtig spændende, det her. Det er ikke nogen dum idé. Nu siger jeg til det. Så. Ja. Nå, du sidder her og gemmer dig. Ja, nå, jeg har en lille spændende ting til dig her. Så, værsgo. Ja, så kan du tage den her. Har du købt en gave til mig? Ja, men ja, så skal du åbne den jo. Så rundt med det der. Hvad er det for? Hvad er det for noget? Når man har slået sablerne mod hinanden, så er det vigtigt, at vi køler stålet ned med lidt is. Værsgo. Vidunderligt. Ja. Skal du ikke tage den, du skal ikke tage den for meget op. Ja.